I dag vil jeg vise, hvordan man laver sådan en animated bodybag her. Der er flere guides på nettet, hvor man kan lave dem med RC-servomotor eller vinduesviskermotor, der trækker i nogle snore. Men den her, den er lavet med et trykluftkomponent, der hedder en air muscle. Og det er rigtig smart, fordi at de er billige at lave, og de siger næsten ingenting. Man har så selvfølgelig en kompressor, der skal stå, og nogle magnetventiler et sted, men det kan være gemt væk, langt væk fra posen, så posen den er helt stille. Det her det er så skelettet til vores animated bodybag. Det er lavet sammen med min 6-årige dreng, hvor vi har savet det her nogle tilfældige træ, vi havde nede i kælderen. Det hernede det skal ligne fødderne, og så har vi længden af benene op til hofterne cirka. Og så det her, det er så en af de der air muscles, der når man sætter luft på den, så puster den sig op og trækker sig sammen, og så får den hele kroppen til at bevæge sig over til siden. Og så er planen så, at om lidt, så laver vi en sammen, der skal sidde herover, der så kan trække den til den anden side. Og så, når man sætter luft på begge to, så får planen, at den skulle vippe opad, eller vippe fremad. Hovedet herinde, det er en ballon, der er pakket ind i en masse tape, som så til sidst bliver skåret op, og så kommer der en MP3-afspiller ind i den. MP3-afspilleren laver jeg en særskilt video for, fordi den er ret god til alle mulige forskellige projekter. Selve benene og armene og kroppen, der kan man bruge forskellige ting. Vi har en masse sengetøj, så der tænker jeg at forme noget sengetøj og tape fast på og få det til at ligne ben og krop. Man kan også bruge håndklæder og hvad man nu ellers har. Men her, for at tænde og slukke for luften, så dem der ikke kender det, der plejer man at bruge noget, der hedder magnetventiler. Jeg har nogle her, som jeg har fået lånt af en ven fra et mærke, der hedder Festo. De er måske lidt voldsomme dyre for private folk. Der kommer nogle links ned i beskrivelsen til nogle billigere nogen. Jeg har fundet nogle til 50 kroner, der kan bruges. Jeg har også fundet nogle 220 volts, nogle til 30 kroner, men jeg prøver mig ikke om at lave ting til 220 volt her til YouTube, fordi folk skal ikke lege med sådan noget. Hvis der er nogen, der har en idé til, hvor jeg kan købe sådan nogle 3-2-magnetventiler rigtig billige, eller kan lave noget selv, så vil jeg rigtig gerne høre om det. For jeg har et større projekt, hvor jeg skal bruge en 40-50 air muscles, jeg gerne vil kunne til at styre, og så hvis man er privatperson, så er det lidt bare at købe så mange magnetventiler. Nå, det var lidt som om, at alle folk vidste, hvad en magnetventil er. En magnetventil, det er sådan en elektronisk komponent, hvor man kan sætte strøm på til at tænde og slukke for luft. Man kan få min alverdens afskygninger til at køre luften en vej og den anden vej, og den her, den har det med, at når man sætter luft på, så puster den her op, og når man slukker for den, så løber luften ud af den og ud her i et af hullerne. Man kan få dem med, at man styrer dem med noget spænding, og der er der mange forskellige med, om det er 5 volt, eller 12 volt, eller 24 volt, eller 220 volt. De fleste, der kører Arduino, kører 12 volt, så det er vigtigt at købe en, der er beregnet til 12 volt, ligesom dem her. Fordi et standard industri, der er det 24 volt. Den har sådan en testknap, som jeg lige vil prøve at trykke på nu, så kan I se, hvordan den her den puster sig op. Sådan der. Og så det der pust, man kan høre til sidst, det er luften, der så løber ud hernede. Ud af den. De trækker sig ikke så meget sammen, de her, og de er ikke særlig stærke, men de er rigtig billige at lave. Og lige om lidt kommer vi ind på, hvordan man laver sådan en. Prøver vi lige igen her tæt på. Sådan der. Så lad os prøve at lave den næste air muscle. For at lave sådan en air muscle, så skal man bruge noget gummislange, der sidder inde i der gudvidser. Der har jeg noget her fra en vandslange. En af dem med, at når der kommer tryk på, så udvider den sig. Normalt så er den 5 meter lang, så udvider den sig vist til 20 meter. Og det her gummislange her, det kan give sig rigtig meget. Det skal vi bruge. Og så skal vi have en anden slags strømpe udenom, til at, så den ikke bare springer som en ballon. Og der bruger vi sådan noget flettet kabelstrømpe, som det hedder, som man kan købe i byggemarkedet og i elafdelingen til at holde styr på ledninger med. Det er sådan noget, man kan få det af to typer. Noget, der er skåret op på langs, og noget, der er helt lukket. Vi skal have det, der er helt lukket. Og det der sker, det er så, at man kan trække det sammen, og så puster det sig op sådan her. Og det er så meningen, at vi tager sådan en stum slange. Den her vandslange, den er ikke så lang mere, som den har været. Jeg har brugt den til en del projekter, men sådan, og lige at klipper den til, så den passer på længde. Det kan godt være lidt genstridigt at give i det her.
Cirka sådan der. Og så tager jeg lige noget te og pakker enderne ind i her, fordi at det her kabelstrømpe her, det har det med at filter sig selv op. Og så virker det ikke så godt. Jeg har nogle fugle, der larmer helt vildt i baggrunden. Det beklager jeg lige. Sådan der. Og så klipper vi den anden herhenne. Putter lige noget tape rundt om. Sådan der. Og så her i den ene side, der har jeg taget en gevindstang, jeg har skåret over, og så kan jeg så bolte den fast til, jeg har sådan nogle boldøjer, jeg ved ikke lige, hvad det er for nogle mystiske, nogle af de der, det er sådan nogle til træ. Sådan der, slangen ind i, det kan godt være lidt besværligt på slangen ind i, fordi der er ret høj friktionsmodstand i. Jeg får den igennem. Det kan godt være, at jeg lige stopper kameraet her, mens jeg lige spørger med at skubbe den igennem. Sådan der. Så fik jeg endelig den helt igennem. Og så, gevindstangen den går cirka herind til, så skal jeg have sådan en lille... sådan en klemmering her. Det er lidt besværligt lige at få den på i starten, men så når den endelig kommer over på det sorte her, så glider det rigtig godt. Så når PPD er meget glat. Nu skubber det hele tæten med jer også. Kom så. Sådan der. Jeg tænker, den er inde over gevindstangen nu. Det var den ikke helt. Så kan det godt være nogen, der tænker, at man bare skulle tage en større klemme, men den skal bare sidde vildt hårdt fast på, for at det holder. Igen fordi jeg har gevindstang herinde, så skal den klemme ret hårdt for at gøre det lufttæt. Sådan der. Det var den ene side. Til den anden side, der skal vi lige starte med at have sådan en lidt større klemme på. Og så har jeg sådan et stumt kobberrør, som jeg lige tilfældigvis har liggende ved. Man kan også bruge alle mulige andre slags rør, som der bare er et hul igennem. Men det jeg så gør her, det er, at jeg har sådan min luftslange. Det er så ikke engang rigtig luftslange her, det er faktisk noget vandslange, men jeg kører med så lavt tryk, så det kan godt lige bruges, så det er det her, der jeg lige har hjemme. Så prøver vi den i. Hele vejen i, sådan der. Så skubber den her herind. Og så sætter tapen lige i vejen. Sådan der.
Og så binder vi den fast. Jeg kender godt det med, at man tænker, at man skal købe sig en ny skruetrækker, men aldrig får det gjort. Sådan er det nogle gange. Så er den egentlig færdig. Vi kan lige prøve at sætte luft på. Den er lidt utæt herhenne. En lille smule utæt stadig. Sådan der. Og så kan vi få den monteret. Og så er på den anden side, der kommer der så lige en skive på. Og så klipper jeg den fast her til sidst. Sådan laver vi en ærmossel. Og I kan godt se, det driller lidt. Det er noget gummi, der, er lidt, der gør lidt modstand, og noget pp, der er rigtig glat. Men man kan sagtens lave det. Og til meget billige penge. Men som sagt, hvis der var nogen af jer, der havde en idé til, hvordan man kunne købe eller få lavet selv sådan en billig magnetventil, så vil jeg meget gerne høre om det. Og skriv nede i kommentarfeltet sådan et eller andet til 12 volt helst, fordi at hvis jeg skal have lavet mange af dem, så er det noget lettere, hvis jeg ikke skal til at bruge med 220 volt og relæer og alt sådan noget. Jeg bruger igen en Arduino Uno med et motordriver og en buzzer shield, og de to magnetventiler er sat fast på motor A og motor B udgangen. Jeg går ikke lige så højt op i, hvordan ledningerne vender lige nu, for jeg vender dem bare, hvis det ikke virker. Og hernede i hjørnet, der skal man så forbinde 12 volt eller 24 volt, alt efter hvad der er til magnetventilerne og ground på den her. For softwaren, så gør vi det lidt anderledes i dag, fordi at den der bodybag, den er så stor og fylder så meget, så jeg kan ikke rigtig vise ordentligt på en skærm, hvordan det hele skal være. Så jeg kører det bare ud i en kører nu her, og så må I prøve at følge med og forestille jer, hvad der sker. Jeg starter lige med den her blinksketch, fordi jeg kan godt lide at copy-paste, hvad der står med pin mode og digital write. Nu starter jeg lige med at slette alt det der tekst, der står rundt omkring, så det ikke lige forstyrrer så meget. Sådan der. Det vi skal bruge, det er vores motor driver and buzzer shield, hvor jeg har databladet, der er her. Og der skal vi bruge motor A og motor B, som vi skal tænde og slukke for. Og der er noget med, at man kan vælge, om strømmen skal køre den ene eller den anden vej. Og jeg sætter det bare til et eller andet tilfældigt, og hvis det ikke virker, så kan jeg lige bytte rundt på de to ledninger. Men det er udgang nummer D 10, 11, 12 og 13, som alle sammen skal være udgangen. Så vi starter lige med at sætte 10, 11, 12 og 13 til at være udgangen. 10, 11, 12 og 13. Og 12 og 13, det er noget direction, det er bare hvilken vej strømmen løber, så dem sætter vi bare til et eller andet tilfældigt. Nu er det lige en høj, jeg kopierer her. Så 12 og 13, de går så en eller anden vej med strømmen. Godt. Det vi så vil, det er sådan noget... En masse tilfældighed. Vi vil have, at nogle gange så skal den svinge til den ene side, nogle gange skal den svinge til den anden side, og nogle gange skal den aktivere begge magnetventiler, hvor vi håber på, at den svinger fremad. Så vi starter med at sige byte en variabel, vi kalder bare for temp. Det er ligegyldigt, hvad den hedder. Og den sætter vi lige med, og så skal vi bruge random-funktionen. Og den er her. Arduino random kan man skrive, og så er det noget med, at man kan skrive random fra og til, og det er fra og med det nummer, og til, og så uden det nummer. Så vi skal have til den ene side og til den anden side frem, og det er så tre forskellige muligheder, så vi sætter at skrive random. Og så fra 1
til 4, fordi at så bliver den 1, 2 eller 3, og 4 kommer ikke med. Så sådan der. Nu får vi altid et tilfældigt tal, der hedder 4 derinde. Og så kan vi sige if temp. Ah, godt skrevet. Temp er lige med 1. Så kan vi lave en funktion, der hedder sving side 1. Der skal stå 2 lighedstegn der selvfølgelig også. Sving side 1. Hold da op, jeg skriver godt i dag. Sving side 1. Og den copy-paster jeg lige. Så laver vi, hvis den er 2. Så hedder den sving side 2. Og hvis den er 3. Så laver vi en hernede, der hedder frem. Nu deler vi det op i at have funktioner hernede. Fordi det er måske lidt rarere, når vi nu skal have sådan 3 forskellige. Og der starter man med at skrive en void. Fordi at det er noget med, om hvis den skulle regne noget ud for en, så vil om den skal sende noget tilbage. Og det skal den så ikke, og så det hedder void. Void, det er sådan et ord for tomrum. Void. Den der. Og der laver vi så en digital write. Og der var det så nummer, var det 10 og 11, det må det være. 10, den sætter vi høj. Og så skal vi have et delay. For hvor lang tid skal den være aktiveret, den der. Og det vil vi, og der gør vi det igen med random faktisk, fordi så det igen er lidt tilfældigt, at det er så mellem 300 og 500. Jeg har lavet nogle test i virkeligheden, og synes, at det er de tal, jeg godt kan lide. Og så til sidst, så slukker vi for magnetventilen. Og det er egentlig det samme, vi gør for den, der hedder sving side 2. Og så er det så udgang 11 i stedet for. Og så laver vi også en, der hedder sving frem. Og så er det både 10 og 11, vi tænder for og slukker for. Se, vi har en funktion der, der hedder sving side 1, hvor vi tænder for udgang 10, har et delay på 300-500 millisekunder, og så slukker vi den igen. Og det samme gør vi med her med sving side 2, hvor det så er udgang 11 i stedet for. Og så sving frem, hvor det er begge magnetventiler, vi tænder og slukker fra. Og herop der har vi hidtil en tilfældig 1, 2 eller 3, vi vælger. Og så er det, hvis den er 1, så tager vi sving side 1. Hvis den er 2, så tager vi sving side 2. Og hvis den er 3, så tager vi sving frem. Og så igen, så har vi delay med random. Og den skal være 200 til 1500. Og det er det, der skal til med hele koden. Og så har vi en hel masse tilfældighed til at styre det hele.